Så tune ører og øjne godt ind, for nu begynder det. Jamen hold da op, kære seere. Nu skal I kigge ind på skærmen, for nu starter udsendelsen Kig ind. Det er jo et program, hvor jeg har besøg af en eller anden person, som har en hobby. Og vedkommende går så rigtig meget op i den her hobby. Og så kan vi få uddybet den her i udsendelsen, og så kan det jo være, at I ude foran skærmen også får samme hobby. Og det kan jo også være, at du allerede nu har en hobby derhjemme, og tænker, jamen jeg kunne da også godt tænke mig at komme ind til ham der, Jein Bertelsen, og fortælle om min hobby. Jamen så kan du skrive til jein@lege.dk. Og så kan det jo være, at du kommer ind i studiet og fortæller om din hobby. I dag, ja, der skal vi have hestekræfter på programmet. Vi skal have noget action, vi skal have, ja, vi skal have gang i den. Og hvad det er, jeg snakker om, ja, det kan I jo se her. Og til DM sidste år, der gik ikke så godt for Nanna Holm. Det var ikke til en sjette plads, som hun siger, så det kunne få for alle livet lidt bedre. Wow, ja, det må man sige. Der var gang i den der. Det er nemlig traktortræk, vi skal have i gang i udsendelsen her i dag. Så jeg har jo inviteret en, ja, man har nok regnet med, at det var en mand, der kørte traktortræk. Men i dagens anledning har jeg faktisk inviteret en pige ind i studiet, som er rigtig dygtig til det. Og hun hedder Nanna Holm. Så velkommen til dig. Jo, tak. Du er jo en pige, man ikke sådan lige umiddelbart regner med, at der kører det her traktortræk. Hvad var det, der inspirerede dig til at ligesom gå i gang med det? Jamen, det var nok min far. Han er entreprenør, ja, og bor på landet, og der er jeg vokset op. Ja, der er noget med, at du faktisk allerede begyndte som 10-årig. Ja. Jeg startede som 10-årig med at køre havetraktor til lille lokalstævne. Ja. Jeg blev nummer sidst. Jamen, det er en start. Ja, det er det. og hvor gammel var de dem, du vandt over dig? Jamen, de var jo 2-3 år ældre end mig. Eller sådan. Okay. Det var ikke så meget. Nej. Men jeg var nok den yngste. Det var den yngste? Ja, det tror jeg. Okay. Der er noget med, at der ikke er nogen aldersbegrænsning på de der havetraktorer. Nej, på havetraktoren, der skal du ikke have et kørekort, som du skal. Normalt ved de store traktorer, der skal du have et traktorkørekort. Det kan du først få, når du er 16 år. Ja. Så indtil da, så er det altså havetraktoren, man må køre, ja, på. Og hvad var det for en tid? Altså, var det sådan en tid, hvor du blev draget lidt af det, eller hvad? Ja, synes du, var det, altså, det var sjovt, eller var det bare fordi, din far synes, at du skulle sidde på den der havetraktor? Ja, men han havde jo lidt en forhåbning om, nu når han ikke har fået en dreng, så måtte han jo se, om han ikke kunne gøre lidt ved det. Ja, okay. Så han prøvede at putte sådan lidt drengeting ind i dig. Ja, så kom vi jo ned til det stævne her. Det var egentlig bare et stævne det år. Og året efter kørte mig og min søster også kun det ene stævne. Mm-hmm. Så blev vi jo bidt af det. Ja, for det er både din søster og dig, ja, der kører. Ja, det er det. Hun startede året efter mig og på en havetraktor. Mm. Og der blev vi også nummer sidst. Så ja. Efter tredje år, der købte min far en wheelhorse, en amerikansk havetraktor, okay, som kunne lidt mere, og gjorde også, at vi vandt. Så det var dejligt. Hold da op, så vandt I. Ja. Og det var jo over nogle drenge, ikke? Ja, nogle mænd. Det var det. Ja. Hvordan tog de det? Det var nok ikke lige det, de sådan brød sig om. Var det det? Nej, de grinede i hvert fald ikke mere, som de gjorde de to andre år. Så. Nå, så de grinede simpelthen af de første to år? Ja, der var de... Der var de lidt hårde ved jer. Ja, altså to piger og mental, og piger kan ikke køre traktor. Sådan er det. Og det følte de ligesom, de fik understreget dengang. Ja, det... Og så faldt smilet væk, dengang I så vandt det hele. Ja, det gjorde det. Ja. Der var ikke... Var der nogen, der blev sådan lidt små, sure, eller hvad? Ikke rigtig ved havetraktor. Nå, okay. De tog det faktisk meget pænt. Og de tog det meget pænt? Ja, det gjorde de. Okay, men overrasket var de ja, i hvert fald. Ja, det var de. Ja. Og så endte det jo med, at vi begyndte at køre. Der er jo ikke så meget havetraktor, som der er med de store traktorer. Nej. Der er ikke så mange stævner. Okay. Men de stævner, der var, dem kom vi bestemt til. Og hvor mange stævner var det i løbet af et år med de havetraktorer? Det var måske omkring 10 stævner. 10 stævner? Ja.
Okay, og det er bare folk fra hele landet, der samles på de der små havetraktorer. Det er det. Og der er også noget med, at der er nogle meget, meget unge børn, der også får lov at køre på de der havetraktorer, helt ned til 3-4 år. Ja. Altså, jeg sidder bare og tænker på, jamen det er jo ikke mere, end de lige blev født, og så bliver de bare smidt ud på den der havetraktor. Ja, de lader lige bare køre. Så kommer de op. Jamen, det er jo nogle fædre, der har... De har ønsket, at det var dem, der kunne sidde på den traktor, men så sætte de børnene ud på i stedet for. Ja, og lære dem det. Og de kunne sagtens køre. Det skal man ikke tage fejl af. Det... Nå, de vidste, de skulle bare have speederen i bund, og så bare derud af. Ja, speederen i bund, slip kobling, og så afsted. Ja. Og mere det. Vidste de næsten ikke. Nej, det gjorde faktisk ikke. Jeg tror ikke lige, det var dem, der stod og skruede i weekenderne og alt det. Nej. Det er nok være synd at sige. Okay. Ja, ja. Men så var det i gang med de store traktorer. Ja. Det er jo noget mere voldsomt noget. Ja, jeg startede på min kørekort, da jeg var 15, og der købte min far traktor til mig en Volvo BM 810. Ja. Det er en 6-cylinder motor på 5,4 liter. Hold da op. Og hvor mange heste har den? Jamen standard, der har den 147 heste. No. Og nu der har den godt og vel 500. 500? Ja. Men det er ikke nok, fordi jeg kan ikke helt være med i min klasse. Men, 500 heste? Ja. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er meget at få ud af sådan en gammel traktor. Ja, det må man sige. Det er det. Altså, når man nu ser de her optagelser, så kan man også godt se, at det bliver virkelig brændt noget brændstof af, fordi det er bare sådan en stor røgsky, der står ud af de der skorstene der. Det er det. Det er helt vildt jo. Jamen, det er lidt det, der er fedt. Det er fedt larm og røgen. Og... Ja, for det elsker du rigtig meget. Ja, larm, røg og den stejler. Og... Ja. Jamen, er du ikke bange for, nogen stejler? Fordi den går jo helt næsten bagover, næsten. Ja. Det er tæt på. Ja. Altså. Ja, men altså, så har jeg en slæde, der nok skal stoppe mig. Og chancen for, at den vælter helt bagover, den. Ja, det sker ikke. Det sker ikke? Nej. Er det aldrig sket? Nej, ikke af, hvad jeg har set i hvert fald. Nå, okay. Okay. Men hvis vi ligesom skal ind i reglerne for det der traktortræk. Hvis nu skal vi forklare, hvad det går ud på. Ja. Præcis. Jamen, det vi kører, det hedder jo Lambo Ungdom og Powerful. Og der er reglerne sådan, at du har træk 1 og træk 2. Og pull-offen. Og for pull-offen, det er ligesom der, du afgør, hvem der har vundet i de forskellige vægtklasser. Okay. Og der har du træk 1 og træk 2 til at komme ud på de 100 meter. Så hvis nu du kun kommer ud på 65 meter i træk 1, så har du træk 2 til at bevise, om du nu kan. Okay, og altså, banen er 100 meter. Ja. Og det er noget med, at man skal fra det ene sted til det andet sted hurtigst muligt. Ja. Eller hvad? Det behøver ikke være hurtigst muligt, men du har jo en slæde bagved, men er vægt i. Mm. Den bliver tungere og tungere. Der sidder så en kasse på, hvor der er vægt i. Okay. Og jo længere du kommer frem, jo længere kommer kassen frem. Og jo tungere bliver den faktisk. Jo mere vægt ligger den over på traktoren. Okay. Så hvis du ikke har så mange hestekræfter, så får du altså ikke slæden så langt ud. Så det vil sige, så ender det med, at man går i stå? Eller hvad? Ja, det gør det faktisk. Okay. Så enten står den og graver i banen, graver huller med baghjulene, eller så dør den simpelthen. Okay. Og så bliver du flat af. Der står jo en flagdommer, der giver dig det røde flag, når du ikke skal køre mere. Okay. Skal vi ikke lige se et klip igen? Jo. Jeg synes, det ser lidt vildt ud. Nu kan I se, hvad vi mener. Kom her. Klar til at komme afsted med slæden. Volvo 810. Hold op, det ser altså godt nok vildt ud. Men det er også fascinerende, må man sige. Altså alle de her hestekræfter, det er bare kørt ud af. Ja, og så med en pige bagrette. Ja, det er ikke så tit, man ser en pige bagrette ved. Hvor mange piger er det egentlig, der kører det her i Danmark? Altså det er jo lige før, det kan tælles på en hånd. Kan det? Jo, det kan det faktisk. Ja. Der er ikke... Altså, jeg tror mig og min søster, vi er nok dem, der kører sig mest. Sådan seriøst, måske. Ja. Men der er jo også mange... Altså, der er der nogle... Piger, der kører for eksempel på Sjælland, er der 2-3 piger, der kører også. Og okay. Der er faktisk også nogle på Bornholm, der kører lidt. Nå. Andet okay. End, men der er under 10. Ja, det er det i hvert fald. Ja, okay. Nok nærmere de 5-6 stykker. Okay, ja. Så dig og din søster, I fylder godt i budgettet. Ja, det kan man sige. Er piger, der kører traktortræk her det i Danmark. Det gør vi, ja. Ja. Men nu når den traktoren samtidig kan grave sig fast, man kunne forestille mig, at det bliver en stor kæmpe mudderpøl, som det bliver svært for de andre
at køre i, når det først er nogen, der begynder at grave sig fast. Hvad gør man i sådan nogle situationer, hvor det hele bliver bare pløjet op? Jamen altså, det er jo sådan, vi har de her flagdommer, der giver os grønt flag, når vi skal køre, og rødt flag, når vi skal stoppe. Ja. Og hvis han kan se, at vi begynder at grave, så stopper han os, fordi der er jo ingen grund til, at vi ødelægger behinden. Nej, okay. Fordi for at komme en centimeter længere, det er nok ikke. Nej. Det kan vist være det samme. Ja, det kan være det samme. Ja. Okay. Og ellers så har vi jo sådan, hver gang der kommer en ny traktor ind, så bliver banen simpelthen rettet af. Nå, hvordan gør man det? Du har en slæveplank efter en traktor, ja. Hvor du lige kører ned, og så vinder, hvis der er lidt jord, der er grabet op foran slæden. Og men man kunne også forestille, at det så ligesom kommer på plads igen. Det må være meget løst jo. Ja, det må være meget nemmere at ryge ned næste gang igen. Jamen det er det også. Man kan også se, hvis der er nogen, der får gravet et godt hul, jamen, så er det for mest, det er alle de andre, de også ender. Så kommer de lige et par centimeter længere. Og, ja, okay. Men ja, det er jo sådan, det er. Det er lige for det er vilkårene. Ja, det simpelthen. Er det simpelthen. Så der er måske ligefrem en fordel i at køre først? Nej, der er mere fordel i at køre sidst, fordi ham, der kører først, han har lavet hul. Den, der så kommer sidst, han er jo lige kommet lidt længere, fordi nu er det første hul jo gravet. Ja. Så kan han lige grave lidt mere i det. Måske komme lige 5 cm længere, som så gør, han vinder. Okay, ja. Jamen altså. Men det er noget med, at I til stævner 20-30 gange om året. Ja. Kan det passe? Ja, det er omkring. Ja. Og hvordan er det med, er der noget fællesskab? Er der meget, Altså, I snakker meget sådan indbyrdes med hinanden, eller hvad? Det gør, når vi er ude fra omkring midten af april og til og med hele oktober, stort set hver weekend, er vi afsted. Og det er jo mange af de samme, der kommer til det. Og det, er jo, altså, det betyder jo meget, at ens familie går op i det lige så meget. Ja, fordi altså, din familie går jo sådan set op i det alle sammen. Din far og din søster og dig. Ja. Og så er det din mor. Hun tager med for ligesom at bakke også lidt op og kigge på, ja. Men hun går ikke decideret op i det, vel? Nej, det gør hun ikke. Nej. Men det siger hun nok ikke så meget som os, men når det nu er vores hobby, og hun ved, hvis hun skal se os i sommeren, så er hun nødt til at tage med. Så hun er simpelthen tvunget til, skal hun se sine børn og sin mand, så skal hun til traktortræk. Det er det. Ja. Sådan er det lidt med min kæreste. Altså, han er ikke tvunget til at tage med, men hvis han ser mig, så er han altså nødt til at tage med. Ja, der er ikke. Men der er også noget, han går også lidt op i det, ikke? Jo. Altså, det er jo din far og din kæreste, der ligesom ordner traktoren. Ja. Og tuner den, og hvad ved jeg. Ja. Det, for at sige det grov, så er min far den store sponsor. Og okay, det er ham, der har pengene. Ja, det er det. Ja. Det er jo en dyr sport, så det er ikke. Nej, men er han den eneste, der sponsorerer til det? Nej, vi har også lidt andre sponsorer, men han er hovedsponsor. Helt klart, han går meget op i det. Ja, det gør han. Det og så er det jo min kæreste, der skruer i det. Ja. Han er landbrugsmaskinmekaniker, så han ved, hvordan man skruer sådan noget. Ja. Så de er altså begge to meget forstand på maskinen? Ja. Min far, han har det meget sådan, han vil ikke blande sig så meget. Altså, hvis min kæreste kommer og siger, at det er sådan, det skal være, jamen, så er det sådan, det skal være. Ja, ja. Men han vil gerne hjælpe på det. Ja. Jamen, hvor lang tid bruger de på at lægge skrue i den der traktor? Det er meget tid. Det er meget tid? Ja. Nu har min kæreste et værksted hjemme, så han skruer også i andre traktorer. Okay. For privatfolk. Ja. Han lever under for sit værksted. Så det er sådan noget med, at hvis folk de har problemer med deres traktor, så kører det lige op til ham, og så laver han den? Ja, lige præcis. Okay. Og så når han har lidt tid til over, så sidder han og skruer din? Ja, det gør han. Ja. Jeg vil sige, det er meget hektisk, fordi nu skal vi køre den 20. april, og der er jo ikke andet end 3-4 uger til, og det han er ikke gået i gang endnu, men han plejer nok at skal nå det, men det sådan noget med de nætterne op til, der sover han ikke, der arbejder han bare igennem. Så arbejder han bare fuld tid, hele tiden? Ja, stort set. Men så er han jo så træt til stævnerne, han har ikke holdt sig vågen, så se, hvordan det går med dig. Det er faktisk sådan, at vi har den aftale, at han skruer i natten, og så skal jeg nok sove, så jeg kan køre ud og køre lastbilen, og det kører. Så kan han sove mens. Ja. Der er jo noget med, at du har jo også et job i dagligdagen. Ja. Og det er også lidt utraditionelt. Ja, der er ikke så mange flere. Hvad er det nu, du laver? Jamen, jeg er uddannet anlægsstruktør og kloakmester. Og hvad er det? Ja, anlægsstruktør, det er en, der laver kloak, spildevand og regnvand og laver belægning. Okay. Sådan. Så det har du bare fuld styr på også? Ja. Men det er der heller ikke ret mange kvinder, der gør det. Nej. Er du også den eneste der, eller hvad? Nej, jeg mener, at jeg er nummer 2, der blev udlært på landsplan. Ja. Og vist nok den første, der fik medalje, så det. Ja, fordi du er jo lidt af en klog pige også, jo, har jeg læst mig til.
Ja, jeg fik det i hvert fald medalje til det, så. Ja, og det var der nogen, der var... Ja, det synes de, det var lidt vildt, at du kunne gøre det. Ja. Af mændene. Ja. Ja. Der, altså, jeg vil sige, et halvt år før jeg skulle op til min uddannelse, der var jeg jo klar til at droppe ud, fordi jeg var overbevist om, jeg ikke bestod. Jamen, hvorfor var du overbevist om det? Jamen, jeg synes bare jeg slet ikke, jeg kunne det, jeg skulle, og det. Og så endte med min chef dengang, og min lærer, de gik sammen og spurgte mig, hvad skal jeg til, for at du består? Og så kom jeg ind et par uger før de andre til sidste hovedforløb, ja. Og fik simpelthen tærpet igennem. Jeg fik virkelig tærpet igennem det, jeg mente, jeg ikke kunne. Ja. Så du kunne nærmest udenad? Ja, det kan man godt sige. Jamen, så er det jo også klart, at du består. Ja. Hvis du kan det helt udenad. Men jeg havde ikke regnet med, at jeg fik medalje til. Nej. Da jeg tjekkede min opgave igennem, inden jeg skulle aflevere der, synes jeg i hvert fald ikke, den var så god. Men, nå. Jamen altså, der må overbart have været en lille brist, at du tror ikke, du er så dygtig, som du i virkeligheden er. Det var lige der, ja. Ja. Men altså, sådan er det jo. Nogle gange, så tror man bare, at man ikke er så dygtig. Men det er jo så dejligt, at du er så dygtig, kan man ja, så sige, jo ikke? Det, så, men vi skal da se en mere af de her klip, du har taget med, for du har dem taget rigtig mange gode klip med. Ja. Og det er jo lidt spændende. Det er jo det. Og jeg synes, vi skal glæde seerne med endnu et klip for dig. Det kommer her, kan jeg se. Jamen, det er jo fascinerende, det her. Altså, jeg blev helt bit af det næsten ved at se det på skærmen. Og det er selvfølgelig også derfor, du er blevet bit af det. Ja. Altså, det ser jo både sjovt og spændende og lidt farligt ud. Samtidig ja. Med. Fordi det er jo noget vildt noget jo. Og det er jo godt med lyd på og så videre. Altså, når du sidder der på traktoren, og du hører den der lyd der. Ja. Altså, er det ikke bare helt vildt? Man kan altså, sammenligne det. Er det ikke lige før, man skal have høreværn på? Ja. Man kan sammenligne lidt ligesom med at springe faldskærm. Det der adrenalinsus der, det får du hver gang. Det får du hver gang? Ja. Er det er simpelthen det, du ser frem til? Det er det lidt. Hvad er det, det giver selve? Er det lyden? Er det farten? Eller, eller er det fordi, du synes, det er lidt farligt, og det kan gå galt eller et eller andet? Og det er så... nok mest lyden, og det med, at nu får sluppet en kobling rigtigt, om jeg nu kommer afsted, eller den faktisk går hen og dør for mig, og det er den stejler. Jeg synes, det er fedt, når den stejler så meget, jeg slet ikke kan se fra mig. Det... Ja, altså, det er jo vildt, det der med, den stejler så meget, synes jeg. Ja. Altså, første gang, du prøvede den stejle, var du ikke bange der? Jo, der blev man sådan lidt, men det var ikke bange på sådan en dårlig måde. Det var... Nå, altså en positiv måde. Ja, det var bare, ja, det skulle jeg bare have mere af. Det... Altså, jeg kunne bare forestille mig, hvis man sad på sådan en traktor, og man begyndte at stejle bagover, så var man bare bange for, at den skulle vælte bagover. Altså bagover. Jamen... Jamen det er nok ikke, men det er nok fordi jeg er vant til. Jeg ved godt at chancen for en traktor den vælter helt bagover. Der skal så meget til. Der skal rigtig meget til. Og nu har vi jo en slæde bagved der. Ja. Der ligesom kan styre det lidt. Ja. Okay. Altså hvis jeg vælter, så vælter jeg jo ind i den, så jeg kommer jo ikke helt bagover. Nej, nej. Så det. Og det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Og så sidder jeg jo inde i et hus, det er jo ikke. Nej. Ja. Men den der slæde der, den er jo enormt stor. Ja. Det er den. Altså er den ikke dobbelt så lang som traktoren næsten? Jo, det er nok der omkring. Ja. Det er de her 10. Men sidder der en på den, eller hvad? Ja, der sidder jo en på den slæde, som kan bremse mig, hvis det er, at det går helt galt. Ja. Og der sidder også et nødstop på farmtraktoren, det er min søster kørt. Der skal der være nødstop på sådan en traktor. Okay. Det vil sige, hvis kæden springer fra slæden, hvis den springer, så lige så har du jo ikke den belastning på traktoren, så får den jo virkelig fat, og ja, så kan det gå galt. Ja, så kan det gå rigtig galt, ja. Men der sidder en lille vejer fra slæden af, som så river en split ud, og så kan den stoppe motoren. Nå, så det er simpelthen de der sikkerhedsforanstaltninger, der er. Der er ikke andet form for sikkerhed, hvis du skal forklare hele sikkerhedsproceduren i det hele? Nej, ikke andet end, at den jo selvfølgelig kan bremse slæden, og så er der en klods foran. Hvis nu klodsen med vægt, den løber løbsk, så sidder der en klods foran, så den ikke rammer ind i førerhuset. Okay. Hvis jeg får sådan en klods med 5 tons, ind i førerhuset, så er der altså ikke så meget tilbage af mig. nej, det... Så det skal der også være. Men er der ikke nogen gange sket nogle ulykker i forbindelse med det her? Jo. I Danmarks historie? Jeg skulle næsten synes, der var sket et eller andet. Ikke sådan, hvor der er nogen, der er kommet til skade, kan man sige. Men nej. Der er der sket nogle gange, hvor kæden den er sprunget. Ja. Og traktoren simpelthen er
kørte helvede til ned ved hende. Den er bare kørt afsted, ja. Ja. Okay. Men ellers, andet er det ikke sket? Nej, det er det ikke. Det er jo da billig sluppet. Ja, det er det. Det er sådan en sport, der er så voldsomt, kan man godt sige. Men traktorerne, hvad er det så for nogle traktorer, der har allerflest hestekræfter? Ved du noget om det? Jamen, det er mest de farmtraktorer. Ja. Det er et Lambungdom, som vi kører. Der har de jo nogle. Ja, det skal I ligesom være medlem af. Ja, det skal jeg for at køre Lambungdom. Ja. Og det er jo der, vi kvalificeres til DM. Ja. Der starter du med lokalstævn, hvor du kvalificerer til regions, og så til landsdel, og så til DM. Ja. Så du skal simpelthen med til alle stævnerne for at kunne komme videre. Okay. For hver gang. Ja, ja. Okay. Og de har jo nogle regler, du skal overholde ja. Sikkerhedsmæssigt. Okay. Du må for eksempel ikke være to inde i traktoren. Nej. Der skal kun være en. Ja, det er klart. Så det er klart. Men hvad er det, den traktor, der har allerflest hestekræfter her i Danmark, du har hørt om? Jamen, så kom vi over noget af det, der hedder DTP. Ja. Der har mest. Men dem kom vi ikke så meget sammen med. Dem kom ikke så meget. Nej, okay. Det kører vi ikke. Der kan vores traktor ikke være med. Okay. Men så i din kategori? Jamen, der kan vi nok godt komme op i de der 6-7. 600-700 hestekræfter? Ja. Okay. Nok også 800, hvis... Hold da op. Det er god. Ja, så mangler du lidt endnu, hvis du har ja, 500. Ja, det er jo det. Hvad skal du bare lige hive din far lidt i ørerne og så sige, nu bliver du nødt til lige at have sparket nogle ekstra hestekræfter den her? Jeg er bange for, det ikke er nok. Nå. En Volvo, den har ikke en så stor motor i forhold til de andre, jeg kører mod. Nå. Og det gør jo en del. Ja, det kan man jo godt sige. Jamen, er det så ikke tidspunktet, hvor han ligesom skal have den skiftet ud så? Jo, men det koster mange penge. Ja, det koster mange ja. Penge. Ja. Nu er vi jo alle sammen videre af en Volvo, så skifter man ikke mere. Den voldsomme Volvo. Ja. Ja. Men jeg tænker på, altså, hvad koster den sport her for jer om året? Jamen, det kan da nemt løbe op i 50-60.000 per traktor om året. Okay, ja. Men man kan jo sige, så en traktor som min, den kan jo... Ja, vores traktor, de står nok i 400-500.000, vores begge tos traktor. Hold da op. Det er jo... Det er altså også mange penge. Ja, men det er billigt i forhold til, hvad mange andre traktorer nå, okay. koster. Ja, jamen det... er nogen, de bruger en 500.000 på sådan en hold da sport. Op. Og man kan sige, det får du ikke ud af det, hvis du sælger den igen. Nej, men alt hobby, det koster. Ja, det er rigtigt. Men man bruger så ikke traktoren til nogle andre ting? Nej. End bare det der? Det bliver kun brugt til traktræk. Det kan simpelthen ikke holde til at komme ud i marken. Nej, det kan det ikke. Nej, de bliver simpelthen for varme i motoren. Nå ja, det er noget med, at de må ikke være, måske, de må ikke køre ret langt til gang. Nej, det må de ikke. Okay. Er der noget udsugning på dem, så der gør, at de kan klare lidt længere tid? Vi har jo, altså, vi har noget intercooler på vores, som køler luften. Okay. Men det er jo mere for, at vi kan få mere ilt ind i motoren. Så det er ja. Ikke så meget... Nej, og jo mere ilt, jo bedre. Forbrænding. Forbrænding, ja. Mere forbrænding, ja. Ja, ja. Men hvor meget er det, I brænder af brændstof lige på de der 100 meter? Fordi altså, skorstenen, der er gang i. Altså, ja. Det er fuldstændig sort, det der røg, det kommer op, og det kommer bare rigtig meget det op. Det gør det, ja. Altså, hvor mange liter snakker vi om bare på 100 meter? Jamen, ved det, vi kører, der er det ikke så mange liter, men ved nogle af dem, der ved DTP, de kan jo godt brænde de der 8-10 liter af. På 100 meter? Ja. Huha. Men det er også noget mere voldsomt, end det er vores. Ja, men hvad bruger I så? Vi bruger nok igen en liter eller sådan noget. En liter kun? Ja. Okay. Jamen, vi det er jo ikke sparer så slemt. På det. Så I er miljøvenlige lige fra. Ja, det kan man godt sige. Selvom det ikke så lige ser sådan ud. Ja. Jamen, er der ikke samtidig nogen, der kommer og siger til jer, jamen altså helt ærligt, I sviner jo fuldstændig vildt. Jo, det er der. Ja. Men det er jo også, jamen det er jo lidt sjov i det. Ja. De folk, der kommer ud, de vil jo se larm, røg og folk, der stejler. Det er jo det, man kommer for at se. Jo, man kan så også ved nogen at sige, I kører jo så også kun lige de der 100 meter. Det er jo nemlig det. Det er jo ikke, fordi vi kører en kilometer hver gang nej, og flere nej. Timer. Altså. Nej, det bliver også lidt dyrt. Ja, det gør det. Det tror jeg heller ikke, det kan holde til. Nej, det kan det nok ikke. Det kan nok ikke. Men altså, I kører bare et løb eller hvad per gang? Eller ja, er det sådan på samme dag, der kører jeg flere løb eller hvad? Vi kan godt risikere, at der er et dagstævne, hvor vi møder kl. 10, og så holder det ved en 4-5-tiden, og så kan man lige nå et aftentræk også. Nå, okay. Men, men altså, det er da fascinerende. At, ja. Og man skal have overskud til det jo. Ja, fordi altså, jeg kan forestille mig, selvom det ser nemt ud at sidde der, så bruger man garanteret ufattelig meget energi. Ja, men det gør fordi du liner op til det, og hele den proces der. Det bruger meget tid. Altså, når jeg kommer hjem fra arbejde fredag, så går vi i gang med at vaske og læse og gøre sidste klar.
Mm. Og så, jamen nogle gange skal vi jo op klokken 5:30-6 lørdag morgen, for at kunne ud til stævne. Og tit, det er jo stort set næsten, hver anden weekend, det er ude til stævne, sådan ja, i løbet af året, ikke? Set, ja. Men mest om sommeren jo. Ja, det er jo kun sommer. Det er fra april til oktober, vi kører. Okay. Der er på enkelte træk om vinteren, men det plejer vi ikke. Det plejer ikke til. Nej, okay. Men så er det jo hele den der vinterperiode. Ja. Hvor I går der med alle de der hestekræfter, I ikke kan få fyret af. Ja. Altså, hvad bruger I det, den tid på? For det er jo lang, lang tid. Ja, det er en lang vinter, når man er vant til at være ude hver weekend. Jamen, ja. Den bruger på at være sammen med dem, vi ellers er sammen med til træk. De venner, vi har. Vi får jo godt venskab fra det. Når man er sammen med de samme folk altid jo. Hvad hvis du sådan skal sige, hvor mange mennesker du sådan mere eller mindre bevæger dig sammen med næsten hver weekend i den periode? Jamen, der er jo nok de der 30-40 stykker, vi ser hver weekend jo. Ja, så I kender hinanden sådan set rigtig godt. Ja, vi kender hinanden rigtig godt. Vi plejer jo, jamen vores sommerferie, det er jo traktræk også. Så der tager vi til Roskilde Dyrskue, og vi tager til Samsø. Ja. Og der kommer alle de andre fra træk også jo, så Det er ligesom dem, vi holder vores ferie med. Ja. Så det der med at tage til Frankrig eller et eller andet, det gør vi ikke. Nej, det gør I ikke. Nej. Nej. Så man kan sige, at I er en stor traktorfamilie. Ja, det kan man godt. Ja, vi har jo nogle, jamen, vi holder under fest om vinteren, hvor vi mødes, og alle dem, der har med træk gør. Jamen, hvad, er det bare sådan en almindelig fest, hvor man har musik og laver sjov med hinanden? Vi har sådan dem, der har med træk gør, de må komme, og så giver man et beløb til det, og så har vi en gris, vi har griller og får en tilbehør til noget, ja, noget god mad. Og den bliver transporteret på traktoren? Ja, det kan vi godt sige. Ja, okay. Ja. Jamen, det er jo dejligt, og det er jo også godt med det der sociale samvær. Ja, det er det. Men er der så nogen af de her, der elsker det der med traktortræk, der faktisk har nogle hobby, som er helt anderledes end traktor? Jamen, det er jo... Men er der kun plads til det? Nej, altså jeg vil sige, mange af de fyre, jeg kører mod, deres kæreste er jo med. Ja. Og dem snakker vi jo om med. Mm. Men de går nok lidt mere op i heste og noget andet. Ja, det tænkte jeg nok. Ja. Det tænkte jeg nok. Der findes jo mange hestepiger rundt omkring her i kære lille Danmark. Det gør det. Det er ligesom om, at heste og piger, det er ligesom om, det hænger sammen. Ja. Hvordan kan det være? Altså, der er du jo ligesom faldet ud for den kategori jo. Ja, det er nok, fordi jeg er bange for heste. Jeg, Så jeg tager de heste der i motoren i stedet for. Dem kan jeg bedre det sige. Synes jeg, det lyder meget fornuftigt. Ja, ikke? Men Nanna, tusind tak, fordi du kom, fordi udsendelsen er faktisk færdig nu, men jeg vil jo have alt held og lykke med traktortrækket fremover i år. Jo, tak. Så. Og til alle jer ser, jamen I ved det jo godt, næste uge, samme tid, samme sted, der er jeg naturligvis tilbage på alle banerne en uge gang, specielt til alle jer fantastiske mennesker. Vi ses og høres ved. Hej så længe. Tjekke minutterne næsten gået, og jeg må forlade studiet for denne gang. Men I må holde jer munter og passe rigtig godt på hinanden. Hej så længe.